Hej så sammen, velkommen til min YouTube-kanal, og i dag så sidder han fra Jantebubi. What? Ja, det er bare lige noget galt. Og jeg har fået om en Holland. Ja. Og jeg har fået en gave fra ham der har spurgt mig nede i kommentaren, så skal vi Skype. Der hedder Matita, ham der. Og selvfølgelig har jeg sagt ja, så det kan vi godt. Så når han en dag kommer ind, og nu jeg har ikke lige kigget hvad der er. Så jeg er klar til at no wait. 3 statsbrød. Nej, jeg mener det ikke. 3 statsbrød. Wow, tusind tak. Tusind tak. Jeg har meget på det hele vildt. Tusind tak. Lad os se den dobbeltgest. Lad os freaking se. Er I klar? Jeg ved ikke hvad der er i. Så jeg regner ikke med der er noget. Oh fuck. No way. Oh shit. No. No. No way. Det mener jeg ikke. Det mener du kraftedeme ikke. Det mener du ikke. Oh my god. Undskyld, jeg lige tager det lige nu, men det er fordi jeg må til at tage så lang tid lige nu. Så dropper vi, så laver jeg lidt DP med det her, for jeg skal ikke bruge det der nu, når jeg har det meget. What the fuck. Dropper vi alt det der, så der kan jeg lidt. Og så noget. Det kan vi da godt bruge. Så lægger vi bare lige en chest for dig. Okay, det kan vi godt lige bruge. Den der. Det var plads. Der. Så har vi vores diamond chest. Der. Og så tager vi der. Lægger vi lige den i. Og der. Der. Shit, en syg gave. Kæft. En syg gave. Jamen, jeg mener det. En syg gave egentlig. Så må vi lige... Der er jo ikke plads. Så må jeg lige have det med det med tøj, og så gør vi det sådan. Og det er så med det med tøj igen. Så ved jeg fandme ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er der jo ikke. Vi skal have lavet en emoji igen. Nu har vi kæft den sygeste fucking gave fucking ever. Men are you fucking kidding me? Og den er også brød der! What the fuck? Ej. Du mener ikke det for mig. Du mener ikke det for dig. Og vi får sæt. Det er for dig. Og så de der gaps, der er det helt vildt. Men jeg har filmer. Og optager og ser de gaver.
Og vi kan godt Skype. Ja. Vil du med i videoen? Vil du med i videoen? Send dig lidt. Jeg kan jo ikke mere plads. Hvad skal jeg gøre? Når vi ikke har mere plads. Der. Og der er ikke... Så må vi lave en chest med dias her. Det kan det jo ikke blive. Hvorfor syg det? Jeg sidder op til og så sidder vi der. Kontakter. Han har ikke spurgt mig. Jo. Og Mathias. Nej, vent. Og så seneste, og så ser vi altså til. Finally. Hvad med i samtalen? Hvad så? Hvad så, YouTuber? Hvad så? Fucking sygt er det er fucking helt vildt. Optager du det på video? Ja, sgu da. Må jeg også prøve at komme ind? Ja. Selvfølgelig optager jeg det på video. Hvor mange stæks brød var det? Der var 3. Og så var der noget. Og så var der også noget, hvor der ikke var autosvend. Der var der også nogle 2 stats og et brød og sådan noget. Der burde være en helt dobbelt kiste fuld, og så den her kiste fuld. Kæft, jeg har sådan. Men det er jo fucking sygt af, mand. Ja, men... Nej, shit, jeg har i hvert fald rundet de 30 subs. Det er en stor farm, det her. Au. Jeg har lige fundet ud af, at man godt kan løbe ind. Men problemet er, at jeg kan ikke huske min farm, og jeg kan ikke sætte sidst, så det er lidt et... Så må vi fikse det på et tidspunkt. Jamen, det kan vi jo hjælpe dig med. Ja. Jamen, vi har jo vi fucking OB. Mange tak for dagen. Det var så lidt. Hedder du ikke Mathias? Jo. Bare det kommer ud på video, tak. Så er jeg egentlig glad. Jeg så din video i går. Du er pænt god. Yes. Det hedder han. Hvad? Jeg vil bare lige sige, at jeg spiller som YouTuber. Må jeg komme ind og se din celle? Så lidt vi lige noget træ her. Hvad? Hvad? Nej, ja. Tag lige noget. Mathias? Hvad? Må jeg komme ind og se din celle? Ja. Der er bare, det er fordi, at der hvor BM er, der er der bare lukket til, fordi cellerne ikke er klar endnu. Ja, men... Så det er lidt øv. Det er faktisk en stor celle. Nu er jeg YouTuber sammen med dig. Hvad? Nu er jeg YouTuber også. Hey. Ja, ham der er lidt, at det er ham der er byggeren. Er det ikke ham? Det er ikke ham der? Ja. Nej, men han bor vi. Hey, må jeg også bo i celle sammen med jer? Så kan jeg hjælpe med at høste farmen. Ja, det må I må gerne være med i vores YouTube-channel. Fordi det er det ikke dig, der ejer senden, Mathias? Nej, er det ikke dig, der ejer serveren? Nej. Men på en måde. Altså, jeg har taget Kid YouTuber lige nu. Jeg er klar til PvP. Men han har gjort sådan, at man kan tage Kid YouTube på hver 4. måned. 4. måned? Ja, der står 3 MONTHS, og så 22 days, og 23 år. Er det hack, jeg ser der? Ja, det er hack. Ja, han dropper.
Sæt det Hvor der, er han Hacker? hater, Hvem han hater, hacker? han hater ham der. Og jeg Ved du har hvad, ham på mit dude? kort, jeg har ham på mit kort. Okay, skriv lige, hvad han hedder nede i chatten. Jeg tilbander ham lige. Han hedder... Ja, skal jeg ikke bare tæmbande ham? Nej, det gør jeg. Det. Jeg kan ikke. Hvad var det, han hed? Tak. Han hed For... i 10 dage. Tak for... Alt hack, det bliver bandet med... Tak for mit kort, ja. Man bliver Men jeg bandet. ved ellers ikke lige, hvad jeg skal lave videoen lige nu, men... Mathias, skal jeg flyve lidt rundt og se, om jeg kan finde flere hackers i Game of 3? Hvad? Oh my Ja, god. bare- Holy shit. Igen. Mange. Tak. Det var bare lige Ja. kigge YouTuber. Jeg prøver at se, om jeg kan finde nogle hackers i Game of 3. Nu skal jeg lige vise dig, hvor meget du har givet mig. Du har givet mig en fuld dobbelttest næsten med diadyr. Det var ikke helt Hvem har inspektør. fjernet Kasper? Elite. Hvorfor har han diadyr? Har han taget noget? Jeg ved ikke. I har der masser af dirgear. Men jeg har et Hvor- lille spørgsmål. Det er bare, hvem har fjernet Kasper fra? Fra cellen, det ved jeg ikke. Ja, fordi Kasper han er også sat til min celle. Han er min bedste ven. Kappa Nikolaj. Kasper Elite. No. Han spiller for. Fuck. Ind. Skal vi flække en officer i drengen? Ja, og Ja. så skriver du, at du spiller som fange. Du spiller Hvilken som kid er fange. det? Stig, du spiller Nå, hvis jeg skriver, hey, jeg er jo YouTuber, så jeg spiller jo som fange. Eller YouTuber. Alle sammen. Du skal lige manvette dig selv til YouTuber. Han må... Og Kasper Du må Elite skal også have et til cellen, og jeg mener det. I har et til cellen. Kasper har et til cellen, og en anden har et Den til der. cellen. Nå, Fordi hvis I skal hjælpe os med farmen, så... Okay. Vi flækker ham, drengen. Kom så. Han er ude! Han er abuser, hvis han går ind i lompe-p. Det må man ikke. Man er bare... Okay, Kasper. Kasper. Nej. På ham. Han må gerne løbe ind i vagtrummet. Nej, det må man ikke, for så er det abuse. Jo. Nej, det er det ikke. nej, det er det ikke. Fordi vi kan stå og plukke ind. Nej. Ej, det der, det er rip, og vi må Men ikke jeg engang skal gå ind. også lige have spurgt Kasper om... Okay. Og vi har intet mad. Jeg skal lige tilbage og hente noget mad. Okay. Ja, jeg tror... Husk, at vi også har et, så skal vi også lige have fået fat i ham, der er Kasper og Nikolaj. Så han også, Kasper også lige kan være på billedet. Hvor er maden? Jeg ser, hvor mange sæt vi har. Er der mad Og du skal hernede? også, Kasper, han skal også lige have et til cellen. Han er ude! Han er ude! Han fjerner. Jeg boostede. Ja, jeg skal det. Ja, hvorfor har du speed? Det er for min buff, så det er lidt rip. Han har notches! Jamen, det må Og så... kun have... officerer, de må kun have 1 eller 2 notches, når det er Kasper. Han er sjældent bjørnet. Ja, den broke jeg. Jeg er jo ikke vagt, jeg er Han YouTuber. dropper slaget! Jamen, du kan så droppe sit Nej, før. hvorfor booster I mig? Han dropper Jamen, slaget! Du får, vi flækker ham. Han skal ud nu. Okay, flækker ham. Du kan blive skudt på. Nå, men vi skal også have fået af. Og hvis Kasper han siger nej til det, så ved jeg ikke hvorfor. Men han kan jo se, Han er at over cellen. han kan jo se. Han er inde i cellen. Nej, det må han ikke. Det må han ikke. Det må han ikke. Vi må flække ham ind i cellen. Men vi skal også have sagt til Kasper, at det Hvor er- er okay, at han må. Jeg ved bare, der var Du en, må der have. gik ind i Se, cellen. jeg kan ikke sætte sit, men jeg kan godt huske nogle af dem. Tak.
Så hjælper du med at huske nogle af tingene. Jeg løber Og her rundt, han skal sige, og jeg bliver lidt... I skal have et, fordi så kan vi få mere farm og sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvor han er. Nej, han er... Nå, det er fordi han står den nu. Jeg kan se, at jeg har en masse brød. Ja, det skal vi også ned og sælge. Men kan du ikke bare åbne op alle hurtigt på BM, så vi kan komme ned og Nej, sælge? jeg har 2 mil. Hvad? Jeg har 2 mil i Pysik. Er der 2 BM? Pay. Jeg kan lige pay dig, som du egentlig har nogle penge. Kan du også give mig nogle penge? Jeg har kun 30. Jeg har 3.000. Sådan. Hvad laver du? Og du gav os hvad fanden? Hvor mange penge er det? Og det var sgu en mil. Så kan du pay ham den anden 500.000 kroner, fordi nu har du en mil. Så kan jeg jo ikke op, eller det? Nej, det gider jeg. Pay lige ham den anden 500.000 kroner der. Der er Alex. Jeg skal ikke range op endnu. Jamen pay lige ham her Alex der 500.000. Men jeg skal ikke range op endnu. Jeg skal vente på mine venner. Jamen, du skal give mig nogle penge. Pay ham lige 500.000. Jeg kan ikke pay. Ja. Han er klar. Han må ikke have det der, han er officer. Nej, han har taget vores gear. Han har taget vores gear. 20. Jeg sagde, han gik ind i cellen. Det der. Okay, han spiller som fange nu. Men han er jo taget. Han har jo taget vores gear, har han ikke? Go Nufi, go Nufi, go Nufi. Mig og Nufi, vi er klar. Nej, mit sværd. Shit. Mig og Nufi, vi rider. Go Nufi. Så, nu er det Kovates og Nufi. Har du Kovates? Jeg har Kovates. Min kat hedder Kovates. Prøv at se, hvad det er. Jeg kom vist til at tage buffs. Kovates og Nufi! Flag ham! Højre! Du råber bare rundt. Nu dør jeg. Han har buffs. Vi har buffs. Jeg har stadig mine buffs. Jeg har lige kommet til at tage mine buffs. Nej, jeg er død. Jeg blev dræbt. Okay, ja, han står op for hende. Skulle jeg ikke have nogen penge, eller hvad? Han får mig, jeg havde et halvt. Han har jo speed til. Han har jo været speed 10 eller sådan noget. Må jeg ikke få penge? Jo, men... Slash. Du skal også gemme lidt til ham her. Så payer jeg lige mig selv en masse penge. Og hvis der også... Det var slash lidt til ham her. Og så dit navn, og så var det masse penge. Dem skal vi gemme lidt til. Dem skal vi også gemme noget til. Men... Okay, nu har I fået en mil. Nu har I fået en mil. Nu må jeg lige gå ind i vagtrummet, og så skal jeg lige have en masse brød. Skal vi ind i vagtrummet, eller hvad? Nej, det gør jeg lige, fordi jeg lige skal have en masse brød. Er det noget ja, 8 sæt. Ja, vi har faktisk mange sæt. Alfons, hvad er du? Men alle sammen, vi skal gemme noget til Kasper. Hvad skal jeg skrive? Hvad skal jeg skrive? Der er en, der spørger mig, hvad er, om jeg er admin eller bygger. Hallo? Dem der skal vi gemme noget til. Dem der skal vi gemme noget til. Hvad skal jeg sige til ham? Dem skal vi gemme noget til. Hvad skal jeg sige til ham, der spørger, hvad jeg er? Bare sig du OP. Ja. Tager du gear, eller hvad? Eller putter du gear ind, eller hvad? Drenge, nu snyder jeg lidt. Hvordan har du fået et notch? Jeg laver lige noget weed om til brød. Må vi også gerne få nogle notch? Det der. Vi har ikke noget. Vi har ikke noget. Nej. Er du bare OP? Skal jeg skrive ja til det? Ja. Ja. Selvfølgelig er jeg da bare OP. Altså, vi skulle egentlig svære. Nej, jeg blev de-OP'et. Det var det Kasper, han gjorde. Hvem gav dig OP? Hvad skal jeg skrive til det? Bare skriv mig. Eller Mathisher. Fordi
Sorry for, at der lige er lidt ulækker med i videoen, men det er fordi, jeg kan ikke gøre for. Så må I bare lige kigge væk. Okay. Hallo. Sidder du og lige for narko, eller hvad? Ja. Skal jeg så ikke bare sige Sidder du? I giver folk OP. Nu er du YouTuber. Men jeg vil gøre med OP. Han... C-E... Jeg vil lige sige til ham, at Kasper Elite skal være på YT-senden også. Jamen, det skal vi. Husk, at han er hjælp-YT. Jeg kan ikke gå ud ind og sælge. Jeg er i. Søg om det. Du ansøger OP. Hvad skal jeg skrive for det? Giv mig en bog, så skal jeg skrive. Kasper. Drenge, vi går ud og styrer Finklet nu, ikke? Altså, jamen, jeg vil gerne søge. Jeg ved ikke lige, hvordan. Hvor ansøger jeg? Hvad, Sander, ikke? Er det ikke det, du hedder? Ja. Hvem? Sander, hvad er det for en pack, du har på den? Mega nice. Jamen, den vil jeg bare lige sige, at den hedder Fate 128H.zip. Jeg har lige vist den frem i videoen, så når det er det, så kan du bare lige sætte den på pause, så kan du søge på den. Ja. Men ved du hvad jeg lige vil sige? At, hvorfor er vi så OP? Det er kun på grund af dig, fordi du har doneret fuld freaking inventory næsten. Nej, hvor meget sæt? Du donerer hvad? 8? Sæt 7? Nej, jeg tror du har doneret 11. Nej, 30 sæt. Og jeg tror at Kasper kommer til at skrive, what the fuck? What? What the sygt? Et eller andet, eller jeg ved ikke. Så reagerer han måske ikke, men jeg er bare bange for at bruge direktiver, for til sidst så har vi bare et mere. Det er lige meget bare lave en god ansøgning. Okay. Du kan lave det på 1 til 2 sider. Men nej, jeg tager ikke nogen notch. Så fuck, jeg har 2 stacks. Så tager jeg tager 1. Hvad skal jeg skrive? Og jeg tager 8 gaps. Det ved jeg ikke, et eller andet. Og så tager vi men han der er Bex, ikke også? Han troller os engang. Ejeren af serveren. Ja, han troller os. Med at sætte sådan og bare skyde pilen mod os, og så døde vi. Men godt nok havde vi ingenting, men ja. Men jeg ved ikke ellers ikke, hvad jeg skal lave lige nu. Videoen har kun varet i 23 minutter. Og jeg tror, jeg vil slutte episoden af. Det gør jeg. Kommer I sponsorerne? En af jer kommer lige sponsorer til lige slutte episoden sammen med jer. Så, nej, shoppen. Jeg kommer. Men der er bare en lille ting, jeg ikke kan. Jeg kan ikke gå i donator-shoppen. Der er ikke adgang til. Nå, men... Jeg slutter episoden af. Du skal stå her i midt. Jeg kan stå i midt. Så, jamen, jeg håber, I nåede den her episode, og den der virkelig syge gave, ham der, eller dejlige gave fra ham der, Mathias. Og ellers så vil jeg bare sige, husk at like og subscribe. Og hvis vi får, og ja, så håber jeg, at I vil se mere af det her. Og lige sidste. Husk at gå ind og subscribe til min YouTube-kanal. Der vil også være link til hans kanal, så ja.
GG Kids PvP. Jeg får ændret navnet på et tidspunkt. Men ja, så vil der være link. Jeg vil bare sige hej. Husk at like og subscribe. Hej.